Hej, mit navn er Dennis Mikkelsen. Jeg er revisor hos Nærrevision. Til daglig leverer jeg rådgivning og sparring til virksomheder, blandt andet omkring budgetlægning og budgetplanlægning. Alle virksomheder har behov for en eller anden form for budget for at finde ud af, hvor vi er på vej henad. Det er underordnet, at man er butik, virksomhedsejer eller håndværker. Mange opfatter budget som værende et nødvendigt onde, som banken stiller krav om. Det skal rent faktisk hellere opfattes som en gave for virksomheden. Det er en måde at finde ud af, hvor vi er på vej henad og hvordan styrer vi derhen. Mange virksomhedsejere stiller sig naturligvis det spørgsmål: kan man hele tiden lægge et budget, når man ikke kender fremtiden? Det kan man godt. Man kan naturligvis ikke sige nøjagtigt, hvad man kommer til at tjene, og nøjagtigt, hvilke kunder man kommer til at betjene. Men alle har en eller anden form for forventning til, hvad vil vi gerne tjene, eller hvad skal vi tjene for at dække vores udgifter. Og det skal være udgangspunktet for det budget, man lægger. Hvad er realistisk, og hvilke omkostninger har vi, der skal dækkes af udgifterne. Så vigtigt, sæt sig ned, gør nogle forudsætninger for, hvad er det, vi vil med den her virksomhed, hvor meget skal vi omsætte, eller hvor meget kan vi omsætte.